I Aarhus ved Riskovhallen ligger Stjernen, som er Indre Missions nye missionscenter. I Stjernen ønsker man gennem de aktiviteter, der sker i huset, at skabe fællesskab med de mennesker, der bor i området. I Stjernen er der mange muligheder inden for sang og musik. Der er koncerter, og ofte finder man folk i huset, der øver sig. Man kan også modtage undervisning hos Kirkemusikskolen i instrumenter, sang og teori. Det du lige sagde, det var opvarmning til 2 gange koncert. Ja. Vi har lige varmet op til den første her den 6. maj. Og netop musik er det centrale for Kristen Lokalradio og Kristen Netradio, der har sit studie i Stjernen, hvorfra de sender hver dag. Europa, Parlamentet. I Stjernen forsøger man på mange måder at skabe et bredt tilbud. For eksempel er der IKC, som står for International Kristen Center, hvor en stor gruppe udlændinge modtager gratis dansk undervisning hver uge, mens de venter på opholdstilladelse. Jeg synes, det er meget vigtigt for alle sammen, fordi vi lærer dansk for fri. Derfor jeg snakker lidt dansk. Jeg elsker. Jeg elsker så meget. Går man op ovenpå, finder man et kontormiljø, hvor både store og små foreninger og firmaer har deres daglige gang. Altså man kan jo godt sige, at vi har meget til fælles med det samfund, der er her i huset i forvejen. Vi er jo på en eller anden måde i det samme firma med den samme chef, men udfylder forskellige arbejdsopgaver for ham. Vi har stor glæde af at have kontorfællesskab her på gangen. Vi oplever, at det dels praktisk giver nogle fordele, at vi kan være fælles om køkken og bad og kopirum. Men i det daglige har vi også glæde af at spørge hinanden til råds, låne hos hinanden og prøve idéer af hos hinanden. Der er altid folk at finde i huset, for her bor både portnerparret og dem, der har lejet sig ind på kollegiet. I løbet af ugens dage sker der noget for alle aldersgrupper. 3 steder faktisk. Den røde tråd i alt, hvad der sker i Stjernen, er, at der er en levende og kærlig Gud. Hej, jeg hedder Lone. Nu har du set et lille udsnit af, hvad der foregår herinde i Stjernen. Og vi ønsker at sige til dig, at du er meget velkommen til at komme ind og være en del af vores fællesskab herinde. Vi ønsker at være et fællesskab, der er for alle. Hvis du vil vide noget mere, kan du se meget mere information på stjernen.dk.